tilbage med slag 300 om lad os gå ud til Ayers Rock og skræmme de der minedingoer. Din guru vil have det renset. Det er der bag i noget sidst, jeg ved. Men den kan jeg vælte et helt hus. Okay. Men så bare, nu skal vi det. Jeg ved, hvad vi skal. Oh yeah! Wow. Væk fra Ayers Rock. Men for min plan skal fungere, skal vi have tvukket bordet på riggen længere ned i jorden. Okay, Bentley, jeg lytter. Det ser dog ud til, at jeg bliver nødt til at ordne et par vagter, hvis jeg skal helt frem til bordkontrollerne. Bekendt vagterne for startbordet, så kan Murray starte fase 2 af min plan. Forårsaget af bordet infiltrerer områdets gigantskorpioner op til overfladen. Hvis vi kan få fanget en bande røde soldaterskorpioner og slukket dem løs i Ayers Rock, tror jeg nok mineløjserne får travlt. Det lyder som et job for The Murray. Bare et spørgsmål. Hvordan fanger man skorpioner med en lastvogn? Vognen er udstyret med en superoplad i-bremse, som vil få vognen til at lave en forlæns koldbøtte, når den trækkes. Hvis du timer det rigtigt, kan du fange skorpionen i de indbyggede minedæm på lastvognen. Okay, Bentley. Send skorpionerne. Okay. Ikke så hurtigt. Lastvognens dæk vil hurtigt blive varme i det brandvarme sand. Du bliver nødt til at køle dem ned ved at køre ud i vandet eller over skorpionerne. Hold øje med varmemåleren, så du ikke smelter. Og husk, at vi kun vil have de røde soldaterskorpioner. De blå arbejderskorpioner vil ikke skræmme mineløjserne. Lastvognens styrke er ganske enkel. Hold X-tasten nede for at køre frem, og F-tasten nede for at bakke. Når du kører hurtigt nok, så trykker jeg 1-tasten for at lave en koldbøtte på fange skorpionen. Okay. Så fanger jeg det lige. Det kan nu. Det ser ud til, at der bliver drevet flere op til overfladen. Nej. Sådan. Ka-ching. Oh yeah. Styrt. Kom så. Hvor er der en? Der. Så kører vi. Og hvem er de røde? Livet. Wow. Skrig. Hovedet. Sådan. Yeah! Murray, hold ud lidt mere. Mine sensorer viser et fald i undergrundens bevægelser. Vi må bore dybere for at få flere skorpioner ud. Slide ud, kravle op på toppen af boretårnet og sætte dybdekontrol. Okay, Bentley. Jeg er på vej. Er de? Jeg tænker bare lidt, hvad er der i de skræmte, de der skorpioner? De er små. Okay, måske de er ikke små. Skorpioner, den lille er det ikke? De bare var på natten, ikke? Jeg mener, at skorpioner er de små. Hvad er det så bange for skorpioner for?
Skorpioner er fredelige, hvad vil det stikker dig? Det har de gjort dig i DVD. Jamen, har I det? Det var godt. Hvad skal I så bruge mig til? Det virker. Øjeblikket. Det dræner vandet omkring tårnet. Murray, nu kan du kun køle dækkene ned ved at base skorpioner. Det er okay, Bentley. Jeg har helt styr på det nu. Det kører! Ja! Sådan! Sådan! Nice! Bare et par mere, så har vi nok til at rense Ayers Rock. Ja! Dine dæk er ved at smelte. Oh yeah! Få kølet dækkene ned, ellers er det slut. Det kører! Skrig! Godt gået, Murray. Så skal du bare køre lastvognen med alle skorpionerne op til min indgang og aflevere den uvenlige last. Nej! Og han er så store. Løb for livet, venner! Oh my god, de er store. Åh, Godt teamwork, drenge. Ayers Rock er renset for mine løjser. Guru bliver glad. så siger vi Østerberg, tak for i dag. Jeg kan lige skaffe mig selv til at det ser godt ud. Men ellers var det så ikke tak for i dag. Og det passer nok lige med, at jeg kan komme hen hjem. Så lige ved tiden. Men jeg vil vel lige sige så, der omkring ved onsdag, altså onsdag, så vil jeg altså ikke lave så mange videoer med. Let's Play faktisk slet ikke nogle videoer. Fordi så får jeg nemlig slag 4, og ja, så vil jeg ikke lave Let's Play på det. Så det må jeg jo lige spille.